Dagens mand blev præsenteret i samarbejde med Eve. Regn og tordenby har ligget hen over store dele af Danmark i dag og givet buller og brag. Se om det går lige sådan i morgen og ind i den nye uge. Det er vejrudsigten, og det er altså lige om lidt. Hej hej. Letta. Let og uimodståelig god smag. Hver dag udsætter vi os for mere end 8 forskellige plejeprodukter med parfume. Er der parfume i, så er der risiko for parfumeallergi. En allergi, du aldrig slipper af med igen. Det gør Neutral nu noget ved. Med en ny serie af plejeprodukter til ansigtet. Helt uden parfume, farve eller andre unødvendige tilsætningsstoffer. Det er Neutrals holdning til følsom hud. Nå, så Kvickly fejrer 50 års jubilæum. Vildt. Er det ikke lidt utjekket at være så billig i den alder? Jamen, vi elsker at være billige. Se jubilæumsprisen. Du får 6 flasker Canaia eller Chardonnay for 279 kroner. Eller hvad med Tuborg eller Carlsberg, dåse eller flaske. Frit valg 89,95. I Kvickly er der frihed til at vælge. Jeg følte mig som en elefant. Det gav mig et kæmpe skub. Det giver også gejsten til at betale mere. Og så cykler jeg på arbejde. Og man lever fuldstændig normalt, og man kan stadigvæk lave lækker mad. Motivation, motion, kost og slankemiddel. Man får en sejr. Man tør vise sin krop, ikke? I takt med, at vægten falder, så stiger selvværdet. Det sagde min mand altså også. At du så godt ud. Sæt skub i dit vægttab. For hver 2 kilo, du selv taber, kan alle hjælpe dig med at tabe endnu et. Spørg efter Ali på apoteket. Chevrolet Spark er Danmarks mest solgte bil. Spark sikrer dig god benzinøkonomi, ESP, 6 airbags og 5 døre. Alt sammen for kun 85.900. Prøv den populære Spark 1,2 LT med masser af udstyr til under 118.000. Du sparer 20.000. Kom til familiedag den 5. maj fra 11 til 16. Chevrolet. Move forward. Brug for lidt lækkert til dine små indianere. Hvorfor ikke bage noget sjovt? Prøv de spændende dekorationer fra Dr. Oetker. Gør bagning sjovt med kagedekorationer fra Dr. Oetker. Vil du være Miss Cupcake, så pynt den flotteste cupcake og vind en tur til New York. Se hvordan på oetker.dk. Dagens helte holder til i køleskab, og i dag tager de godt imod den helt nye baconpastej. Jeg har fundet på et super slogan, så folk virkelig lægger mærke til den nye baconpastej. Er I klar? Ja. Kend den på bacon. Haha, meget morsomt. Du skal altid drille. Der kommer nogen. Kend den på bacon. Hold sig op med det. Kend den på bacon. Prøv den nye Stryns baconpastej med den fineste baconskive fra Bornholmske Grise. For smagens skyld. Endnu en af hverdagens helte. Originally, music was strictly for listening. But in 1735, Lord Somersby just happened to slip on ice. In his efforts to save his Somersby cider, his body moved rhythmically. Well, kind of. I will call this dancing. From that moment on, dancing spread like disco fever. Thanks to Lord Somersby's fresh thinking, it's now sociably acceptable to shake your booty like a Polaroid picture. Or at least that's what I've heard. Somersby cider. Stay open-minded. Den perfekte afslutning på en perfekt dag. Ny Cadador Magical Sunset. Den perfekte afslutning.
An intense skin nourishment just for us? It's in this little jar. Age-free perfect intense nutrition. For første gang kombinerer L'Oreal det styrkende pro-calcium med nærende Royal Jelly i en luksuriøs creme. Bedre næret hud betyder styrket og mere spændstig hud. Age-free perfect intense nutrition for L'Oreal Paris. Det er vigtigt at forholde sig til sin pension. Men pensionsordninger kan være ret komplicerede og svære at overskue. Hvis jeg skal give dig et godt råd om pension, så vil jeg nok sænke stemmen, så du forstår, at det er et alvorligt emne. Jeg vil også bruge mine hænder for at understrege, at jeg har helt styr på det her. Og hvis jeg så samtidig smiler og måske lægger hovedet lidt på skrå, så bliver du helt tryg og tænker, det der med pension, det er nok ikke så svært. Der er bare lige et problem. Jeg er skuespiller, jeg ved ingenting om pension. Men det gør vi hos PFA, og vi giver altid en kvalificeret anbefaling, der passer til dig og din virksomhed. Vejret bliver præsenteret i samarbejde med BoligCheckGuiden